Mit navn er Jens Lauritsen, så det skal jeg beklage. Jeg er måske ikke så god til at huske det. Det er jo ikke sige, at jeg ikke er god til at huske, men jeg er måske ikke så god. Jeg er ikke løjet bevidst, altså. Ja, altså. Jeg er 55 år. Jeg er måske ikke så god til at huske, men jeg er ikke så god. Jeg er ligesom nærdemokrati. Ja, det jeg er ikke opmærksom på. Jeg er 55 år. Taler måske for meget. Ligesom Venstre, spidskandidat. Altså. Jeg er Venstres spidskandidat nummer 1 på listen. Som jeg også har sagt til dig. Jeg har også set nogen på en 10-12 år, så kan det særlig bruge. Jeg er ikke løjet bevidst, altså. Jeg er ikke løjet bevidst, altså. Jeg er ikke løjet bevidst, altså. Så husk. Jeg er